Så alle brattes derude. Den her film, vi skal til at se, den går ud på Zibodrix. Bratte! Den gider ikke, Bratte! Ejmo, jeg har backup, G. Vi prøver lige den her. Bratte, den her. Zibodrix. Ejmo, Bratte, den går så dejligt, der. Starter det? Vi tager den der way. Den er brutalt gissen ud i byen. Vi tænder dem op. Bratte. Den går ud til alle giste derude. Nemmer parter, nemmer bichka. Bratte moj! Kis president. Okay, den er der nu. Tjuf, mater. Neću! Toš, ti res prosto ili? Sorry.